Jeg kan huske en gang for mange år siden, hvor jeg sad midt om natten sammen med en kammerat og så en live-opsendelse af en raket. Og siden dengang har jeg altid været fascineret af rummet. Og tanken om, at vi ikke nødvendigvis er begrænset til vores ene planet. Jeg læser til civilingeniør, og jeg arbejder på et projekt, hvor vi skal sætte en satellit i rummet. Jeg glæder mig til, at vi skal sidde første gang i kontrolrummet og få kontakt til vores satellit. Det er utrolig fascinerende. Det er min barndomsdrøm, som nu er gået i opfyldelse.